Check in. Og velkommen til Månedens Information. Denne måned, den er jo igen over. Og den nye måned, og de andre måneder, byder på lidt forskellige ting. Jeg håber, I alle sammen har haft en god sommerferie, og kommet godt i gang hen over sommerferien. Jeg er kommet okay i gang. Jeg har jo været på rejsepastur, og jeg er så smart ved at redagere min stole. Og ja, jeg har også lavet en ting på, og skal holde styr på, så jeg ved lige, hvornår det kommer. Men det kommer, det lover jeg. Ja, så gør det, kan jeg. Så jeg er pc klar, så jeg ved min tricks, og inden det konstaterede, at jeg ikke var på lægen. Så det skal vi. Nå. Skal vi tage, hvad jeg sendte på vejsted? Jeg har sendt en mærkning, AG, på vejsted. Jeg kunne hverken finde den til Motorola eller LCC, og så hvad skal den have selv ud i den. Udover det, så er jeg sendt min IC3'er på værkstedet, den der nummer 2, som åbenbart har været stykker, i samlingen. Den er jeg sendt på værkstedet, fordi den slæbesko blev ved mod af, og det er en helgen slæbesko, der sad på den, og den skulle der en almindelig, en anden slæbesko på. Men jeg er jo medlem af en togklub, og hvis jeg kører med slæbeskoen bagerst, så kommer jeg til at holde med længe mere vogntættet forbi lyssignalet, eller hvis jeg sender på det her på min egen anlæg, længere fremme end slæbeskoen gør. Så om der en skal slæbesko på i begge ender, det er måske muligt, så hvis det kan lade sig gøre, så måske. Det er noget krav, men i hvert fald lige den ene slæbesko der. Og så har jeg sendt min bro på værkstedet også. Der skulle lige laves noget lys henover kørebanen, og elmasten, der var der på, skulle nok også lige have en tur. Så lige nu, der ser min sådan her ud. Jeg har simpelthen en blade som på dem her. Jeg har troet fast på dem her. Og så, ja, så det passer perfekt. Og som I kan se, så har jeg hoppe trade til MC'er, NSK's D-maskine, fantastisk ny maskine, nyeste jeg lige købte, så måske lige med lidt, Pico, MY, Mærkling, MY, 1142. Jeg vil se, hvad mere har. Jo, jeg skal faktisk overfatte en maskine nu herovre i min hylde, fordi det er faktisk ved at være et år siden, at der er et af de lokomotiver herovre, der har et års jubilæum med mig, og det er min norske MY'er. Min norske MY'er. Kan man så snibble over det i? Jeg ved ikke. Den er snart et års jubilæum med mig. Køb jer til en modelsøgsmesse, som er i årene. Og så vidt jeg husker det, så er det noget med, det er den 20. oktober 2024. Udover det, er der også et modelsummesse her i september måned. Jeg kan ikke huske lige nu, for at være helt ærlig. Eller hænger sådan den på min liste. Eller i min kalender. Ja, der. Lørdag den 14. september er der i Bamgrup. Der har lige været, om jeg egentlig kommer til det, det ved jeg ikke. Og faktisk det sjove er, at dagen efter, der finder nøglen til mit område her. Til my private home. Nå, vi skal lige tilbage igen. Det var lige et tidsspor. Vi havde jo min MC 112 har hobby trade med, som også er en meget, meget fin maskine. Meget lille fin maskine. Og den var også ude og
sige Big Train and Little Train på Esbjerg Ribeturen, som kører, eller som er på Tønderbanen, fordi det lyder til, at det måske er sidste gang, de får mulighed for at lave dem sådan en tur ind om foråret, sommer og efterår, fordi i løbet af det nye år, vi kommer ind i stole, der skal strandingen have ERTMS, så vidt det siges. Om det er sandt eller falsk, ved jeg ikke. Så jeg synes lige, at jeg skulle nyde på en både en regnfuld dag og en solskinsdag. Kan I ikke helt finde noget af det? Så det var bare GG. Ingen løgn. Så. Men det var en fantastisk tur med Farming og den vogn, den med. Dog kunne det egentlig være fedt, hvis det var med udflugtsvognen. Men den er måske ved at blive justeret. Altså gennemgået en lille renovation. Men hvornår kom ud det væk? Men de var herude og køle ved ugen. Og så kørte de jo godt nok med udflugtsvognen. Men det var fra Danmarks Jernbanemuseum materiale. Hold kæft, jeg blinker meget lige nu. Nå. Men MC152 har gjort en fantastisk tur. Og igen, tusind tak for en god tur. Og den video skal nok også komme. Og vi bliver lige lidt ved veterantog. Fordi oppe i Aalborg. Undskyld, kat. Der er en kat der. Den kommer altså lidt smidt, den kat der. Især den kat der. Nå. Aalborg. Limfjordsbanen. Har igen åbent hus i år. Hvor fanden kan det med telefon? Eller her. De har åbent hus. Og det var en god oplevelse. Og det meste af dagen var det så at være indtil... Ja, indtil klokken blev lidt over middag, og så åbnede Danmark ellers bare for en stor regnskyld. Så det var en god våde dag. Både solskinsdag, men også både det. Nå, hvad har vi mere? Jo, så kan vi også lige snakke om min rejseværstur. Jeg skal gerne det. Men jeg har været lidt op rundt og søge Nordjylland og Sønderjylland og en lille smule Fyn. Ikke så meget over vestpå, det var lidt blandt, men okay, en lille smule var jeg overbesøgt lidt i Vestjylland, men ikke helt det store. Og desværre ikke Sjælland i år. Men de kommer også som sagt. Så kan de servere sig. Ny tog MCK's 522, nemlig D-maskinen. Jeg sætter lige på, det er det, der er problemet. Det, der er problemet med det her, det er trækstangen. Den her skal sættes forsigtigt på, og trækstangen, den skal op og sidde i tenderen på en meget speciel måde, så man skal være meget forsigtig med dem her. Og det er sket få gange for mig allerede. Få gange. Men med lidt småjusseringer kan det godt lade sig gøre, men det er bare satans irriterende. Det må jeg lige kigge på senere, så lige forsigtigt her. Men ellers er den fin og flot, og det er 522, jeg har lige hurtigt ind og kigge, da jeg købte den, eller før jeg købte den. Om det ikke er den Danmarksjernbanenummer, som har, jo, det så det ud til. Jeg skulle ellers sætte den på den her. Men nu ved jeg, at der er måske en lille bitte smule fejl med MCK's der. Ellers har jeg bare været uheldig med den forkerte udgave, der følte. I den model, der er, lidt i sådan. Men okay. Og så hørte jeg lidt til MCK's nye IC3'er. De skulle gerne være på vej. Men der er man egentlig er mulighed for at bestille flere. Det vidste de ikke. Og det har jo været sådan en lang proces. Så dem, der egentlig har bestilt fra starten af, undskyld sige det på sådan en måde, er de egentlig på jorden den dag i dag? Ikke ondment overhovedet, men lever de endnu? Ikke ondment igen overhovedet. Ikke ondment. Så det kan være, der er nogen i overskud. Det ved jeg ikke. Men jeg fik også lidt til DK's MX'er. Og der er så en MX'er, jeg gad godt have fat i. Eller hvis det var nemlig, så var jeg i hvert fald klar på den. Men ikke lige en MX'er. De laver kun nemlig. I Viking World Tower. Men af MX'er, der skal jeg igen lige herover.
og have fat i et andet lokomotiv, som vi glemte at snakke om sidste gang. Glemte at snakke om to maskiner sidste gang. Den ene er her. Og skal lige se, hvor gemmer tørfisken sig henne. Bum, bum, bum. Den er her. Fordi tørfisken fik jo i sidste måned mulighed for at køre efter 2,5 år med ERTMS. Og den har både været i Aalborg, den har været med til at trække MZ'eren til Lemvig via Herning. Og når så kom der, så var det jo den her, der sagde. Og den præcis, den MZ, jeg har her, det er 1449. Og den skulle, så vidt jeg hørt, være i gang med at få ERTMS i sig. Men da jeg var på rejsebærstue, inden var den her, eller en af de andre to MZ'er, der har det på afvalg. Der kommer i hvert fald to røde MZ'er med MZ'er 1439, som desværre er solgt til Norge. Så om den nogensinde kommer ud og kører igen, den maskine, det håber vi. Der er mange af os, der håber. Det må tiden vise. Men tørfisken har fået VERTMS. Victoria er Viking Wales. Lidt ærgerligt, at de ikke beholdt den i den farve, men nu kan det selvfølgelig være forvirring af det. Hvad er der ellers på listen? Der er faktisk ikke det store i dag. Det er sådan set en lille bitte smule information. Er der sket noget andet her? Nej, hvor min bro, den er væk. Så lige nu har jeg et stykke drækning, jeg ikke kan køre på. Fordi jeg mangler min bro. Eller jeg kan godt lægge skin ud, men ikke det. Så. Det var ikke sådan en lang en. Men der var lidt information. Så. Vi skal også lige i gang efter sommerferien. Vi skal lige i gang igen. Og jeg vinker meget af den her film. Det her er faktisk bare et take. Fuldstændig. Næsten. Eller det er optaget én gang. Og så måske jeg redigerer det. Men det er ikke sådan optaget igen og igen. Jeg skal slutte. Jeg skal stoppe det her. Jeg kan ikke blive ved. Jeg skal lige kigge på den D-maskine. Og så skal jeg ind og redigere den her video. Og så vil jeg altså bare ønske en rigtig god sommer. Og håber vi ses ude på rundt i Danmark. Moin.